Det er ikke noget for dig. Jeg vil ikke have det. Du kan godt tage mit vasketøj med os. Så når du kommer tilbage, så bare sæt det her på tappen, som sidder vandet. 12.30 dansk sommertid. Ja, det er rigtigt, min dreng. Ja, der er ingen kunder, vel? Så skal du også have tørt tøj på, ikke? Syltetøj. Ja, syltetøj. Hvad skulle det være? Det har vi ikke godt, hva'? Du må godt holde den. Hvad? Du må gerne holde fuglen. Nej, har du hørt det? Der er nogen pige, der er blevet slået ihjel nat. Lige her i nærheden. Maja, mor taler til dig. Har du talt med en pige? Det er ikke nogen sag, vel? Vi så helst, vi alle sammen kreperede som rent samfundsøkonomiske. Skulle da ham bare råben? Han lå sgu altid rundt alene. Jeg skulle da ikke bare råben. Han måske ikke siddet i fængsel, hva'? Nu går politiet rundt i hele kvarteren. Det er fra kriminalpolitiet. Nå, I to, hva'? Så er vi jo tre, det er uartigt. Jeg har sagt, at du lå i din seng, og jeg vil gerne have, at du siger det samme. For det gjorde du jo. Hey. Jeg skal ikke være bange, Brian. Jeg gør der ikke noget. Hvad lavede du i går aftes? I må ikke tage mig! Jeg har æbleskiver! Vi skal hygge os, Brian! Den her, den har jeg fået af en tyrefægter. Først ordnede han tyren, og så smed han den her op til mig. Fedt! Du får ikke den, Burger. Så, Brian, har vi dit humør i dag? Ja. Brian har sit humør i dag. Har du nogen børn? Nej, desværre. Nej. Jeg har en sød og forstående kone. Så gå hjem til hende, og lad os være. Vi lader dig være. De her er jo ikke engang en husundersøgelse. Hvorfor er den forbundet til det bombe? Katatoni, ved du, hvad det betyder? Det betyder en total fastlåsthed. Det er en meget uheldig egenskab at have. Det er godt, mor.